Goddag og velkommen til mit værksted her i Hvidsholm. Jeg hedder Bibi Hansen, og jeg er keramiker, og jeg er uddannet i Kolding til en 4-årig uddannelse. Og nu vil jeg gerne vise dig mit værksted, som jeg håber, du kommer og besøger og deltager i. Og jeg starter egentlig med ovnen herhenne, hvor alting bliver brændt. Og det er en 250 liters ovn. Der jeg brændt på el, men samtidig så kan man også, og det er sådan set derfor, at det er lidt sort, man kan godt putte træ ind i den. Den har den her størrelse, sådan, og så sætter man ovenpladerne i, alt efter hvor meget man skal have fyldt op. Det næste jeg gerne vil vise jer, det er leret, og hvordan man drejer en grundform. Og det ler, jeg bruger, det er et stentøjsler, der er købt i Søring. Og det ser sådan her ud. Og det her, det er lidt over et halvt kilo. Sådan. Og så skal jeg starte med at sætte den godt fast, sådan så der ikke kommer vand ind under. Hvis der gør det, så ryger den af med det samme, når man vil prøve at dreje. Den skulle sidde godt fast nu. Og så fugter man fingrene. Og højre hånd yderst, venstre, slår hånd omvendt, højre hånd ind, og så venstre hånd yderst. Og så bruger man det her stykke til at presse med, og så sætter albuerne ind i siden, sådan, og så lidt fart på. Så går det helt fint. Sådan. Og så har vi hænderne helt stille, selvom leret gerne vil styre. Det skal man ikke lade sig narre af. Så nu kan man se, at den slår lidt endnu. Det skulle gerne rettes op på. Så det her, det var første gang. Og det gør man så rundform, eller hvad skal man sige, normalt, sædvanligvis, så gør man det cirka 3 gange. Og det skulle så gerne være sådan så. Leret, det er helt godt igen, og at det er jævnt hele vejen igennem også. Det er sådan set det, der er lidt vigtigt. Og det er selvfølgelig, at den er centreret, hvilket betyder, at den gerne skulle stå lige midt på. Ikke helt sikkert, så vi får lige 2 til. Sådan. Så skal man til at få hånden ned i midten, og det gør man med højre hånds tommeltot, og lægger højre hånd på først, og venstre hånd ovenpå. Så presser man ned, så langt ens tommeltot nu er, og ikke. Man skal ikke presse længere ned, fordi man skal ikke have siderne med ned. Og så lidt vand i. Så bruger man venstre hånd, og så støtter man med venstre hånd på højre hånd. Ned til bunden. Og bunden, den måler man på den måde, at man godt ved, at den kun skal være dertil, fordi den skal drejes ud, så bliver den lidt tyndere. Så nu tager jeg så og presser med min venstre hånd bunden. Jeg slår siden ud mod højre hånd. Sådan. Jævnt hen over bunden. Og så presser man ned. Det kan man ikke rigtig se lige nu, men en gang når jeg kommer til at stå lige ved siden af, så kan du bedre se det. Sådan. Det gør man ind mod midten og ud mod højre hånd, og det gør man også en 3-4 gange. Sådan. Så er den hjemme. Så skal vi til at halve op, og der gør man det, at man laver et knogreb. Og så bruger jeg
venstre hånd indvendigt og højre hånd udvendigt. Altid højre hånd udvendigt, venstre hånd indvendigt. Men jeg støtter på min højre hånd. Så drejer jeg, tager jeg fat, og så holder jeg den lidt ind mod midten. Fordi man skal arbejde imod centrifugalkraften. Sådan. Det er den ene måde at gøre det på, så får den lige lidt slikker igen. Så trækker man den op, og det gør man cirka 3 gange. Cirka. Sådan. Støtter. Og opad. Sådan. Og så får man potte med at grebe. Det er simpelthen bare for at være sikker på, at mit øverste kant bliver ved med at være lige. Og så kan man så gøre det tredje gang også. Få den lidt op i højden igen. Der sker ikke noget ved, at man stopper midtvejs, men så skal man bare starte derfra, hvor man kom. Og så opad. Det er sådan en lidt anden måde at gøre det på. Men der findes mange måder, og man kan også godt finde på sin egen. Man skal bare være nogenlunde sikker på holden. Se, nu er den lidt smallere hernede, end den er heroppe, så derfor kan jeg godt trække den lidt op. Så skal jeg lige vende på. Der kan jeg godt lige sætte lidt fart på. Sådan. Hvis den bliver så høj, så skal man jo herned, og så skal man også lige have lidt slikker på armen. Og så går man det, man kan skinne den af, hvis ikke man kan lide. Der er sådan nogle drejespor i den, eller hvis det går knap så lige, som man gerne vil have. Så tager man så en lille fadskinne, som den hedder. Man spørger for at holde kanterne nogenlunde rene også. Kanterne, altså den øverste kant her, den skal man også lige lave helt færdig. Hvis det nu skulle være en vase, så er det en rigtig god idé, at man laver det sådan, så blomsterne kan komme lidt ud af. Det gør man så bare ved at give den en ganske lille smule. Det samme gælder, hvis det er sådan, man skal lave kopper. Så skal man også tænke på, at den skal være læbevinde heroppe. Det skal være sådan så, at man har lyst til at tage den ind i munden. Og det kan man lige så godt lave nu her, mens den har, er så våd, som den er. Fordi det er jo altså det hurtigste, i stedet for at man skal til at gøre det, når den er halvtør. Så tager det faktisk lang tid. Det her, det er lige sådan, så der er en plads til at skære den af, hvis det sådan, den skal flyttes, hvad den jo skal. Så derfor så tørrer man lige fingrene, så man er tør ind. Altså, eller og skæretråden, den tager man og trækker godt ud og sætter tommeltotterne ned og kører igennem indefra og ud efter. Og så kan man tage en lille smule vand på, tørre sine fingre lidt igen, og så gør man det en gang til. Sådan. Så er der vand igen, og så kan man så trække den ud på sådan en vandflade på sin hånd. Sådan. Og sætte den, hvor man nu har brug for det. Det har jeg altså ikke brug for lige nu, fordi jeg vil gerne vise jer, hvordan
den ser ud, når den er drejet, og hvordan den helst skal se ud. Så tager jeg så lige den her ind i midten, så den lunde, trækker den op, og så skulle den gerne være nogenlunde lige tyk over det hele. Undtagen hernede, der skal den så lige drejes af, og så drejer man den af, sådan så den kommer ned. Når man drejer noget af, så venter man til det er halvtørt, så kan man sidde med det på den her måde, og så bruger man et værktøj til at tage det af. Det vil jeg vise en anden gang, eventuelt når du kommer på værkstedet. Tak skal du have. Jeg vil også prøve at vise jer lidt om, at man behøver ikke altid at dreje sit ler. Man kan også modellere det. Og der har jeg haft en kursist, der har modelleret sådan en lille frø. Og den modellerer man massivt til at begynde med, for så er det nemmest at styre. Og når den så skal tørre lidt op, så kan man skære den i to halvdele, det gør man så. Og så udhuler man den og sætter den sammen igen, helt sammen. Og så laver man et lille bitte hul, for der skal være hul inde i sådan et hulighed, så der kan komme, luften kan komme ud, når den bliver varmet op. For ellers så springer den. Men det er måden, at man modellerer ting på, som man godt kan lide, for eksempel. En anden ting, man også kan gøre med ler, uden at skulle dreje, det er, at man kan bruge en pladerulle, som jeg har stående herovre. Og der vælger man så en tykkelse, så det ler, man vil have. Og så kører man den her hen frem og tilbage over, indtil man har det låd, der hvor man vil. Hvis man vil have det tykt, så tager man bare en plade af, og så bliver det lidt tykkere. Hvis man har lyst til at lave fliser, så kan man lave det på den her måde. Også det samme ler, som vi arbejder med. Med at dreje, det er stadigvæk stentøjsler, man kan bruge til det. Det næste, der skal ske med den ting, som du har drejet, det er, at den skulle jo drejes af, når den blev tør nok til det. Og nu er den blevet så tør, og den er drejet af i bunden, så nu skal den ind og brændes i ovnen. Og det gør vi, det bliver så, når ovnen bliver fyldt, sådan her, den bliver så fyldt med ting, og så er jeg sætter den næste plade i, og så fylder vi den op. Og så brænder jeg den op til små 1000 grader. Det hedder en forglødning. Og i den her forglødning, der brænder man alt organisk materiale væk. Hvis du nu for eksempel har fået et hår i, eller en æblekerne, eller sådan noget, så brænder den lige så stille væk. Det sker der ingenting væk. Og det tager jo så cirka 12 timer op og 12 timer ned igen, fordi den må helst ikke stige mere end 100 grader i timen. Men det er noget, jeg passer. Det er ikke noget, I skal tænke på. Men ugen efter, når I kommer tilbage, og den er forglødt, så skal I til at tænke over, hvad farver den skal have. Og der har jeg nogle glasurer til jer, der står herhenne. Men I skal så også, jeg vil gerne opfordre hvert hold til at investere i én farve glasur. De koster temmelig mange penge, så derfor skal I bare være fælles om én farve. Så får I lov til bagefter, eller samtidig med, og så kan I bruge nogle af mine farver. Der er en 5-6 forskellige farver at vælge imellem. Og glaseringen, det er et punkt for sig, som vi kan måske gå herhen og se, hvordan man gør det. Der tager man sin forglødte ting, og når den er forglødt, så skal den så renser man den lige af med et stykke sandpapir, og efter det, så skal den tørres af med en fugtig klud eller med en svamp, sådan så at der ikke er støv på den. Det er ret vigtigt. Og det næste, det er så, at vi putter lidt voks hernede i bunden, sådan så der ikke kommer glasur på. For hvis der kommer glasur på, når den brænder næste gang, så sidder den fast på ovenpladen. Det er temmelig tungt, der skal bære hjem. Så det opfordrer jeg til at gøre grundigt. Og de ting, jeg har stående her, der kan man måske se. Jeg kan ikke rigtig bedømme, om man kan se, at der er lidt blank. De har nemlig fået voks. Man kan ikke se, at der er voks på, men det er der. Så når jeg putter glasur på, så kommer det kun dertil. Og det er den måde, I også skal dreje af på, sådan så at der ikke kommer noget på ovenpladen, og I kan nøjes med at få jeres egen ting med hjem. Glasurerne, der vil jeg lige vise et eksempel på en farve, fordi det kan være lidt frustrerende. Den her farve, den er blå, men den spand, I skal dyppe det i, den er brun. Men den skal nok komme ud blå nok, og jeg har lavet sådan nogle prøver, der står ovenpå spandene, sådan så I har en fornemmelse af, hvad det er, I har gang i. Lige en aller sidste information. Den sidste gang i jeres undervisning, den foregår på den måde, at
vi går ud i laden til den allersidste brand, og det hedder en rakubrand, hvor vi så også skal lave hygge. Og I får ikke lov til at komme ud i laden lige nu, men den allersidste gang, eller den sidste gang vi aftaler, da skal vi så have det, der hedder raku og rødvin, eller raku og te og kaffe, alt efter hvad man har lyst til. Og så glæder jeg mig til at se jer.